Hej. Siden jeg nu er en gamer. Ach, for satan. Skal jeg jo selvfølgelig spille for jer, fordi det er det, I vil have, siden I fucking stemmer på mig. Skal vi ikke bare game lidt? Og nu når vi snakker gaming, så snakker jeg ikke om store, dyre spil, hvor grafikken er... Og hvor kan man finde de bedste spil i hele fucking verden, mand? Det kan man jo selvfølgelig lige her. Morten. Husk at like, kommentere og abonnere. Eller stå den her baby. Må jeg introducere jer for fucking App Store ved to fedeste steder, hvor du bare kan finde de dejligste spil. Er det simpelthen bare et arcade-spil, man kan finde på App Store også? Eller hvad fanden? Ja, prøv lige at se det her. Der er en der fucking Minecraft for Windows 10. Som du kan downloade for... Jesus Christ. Ja, fucking elsker Crossy Road. Så derfor bliver den her... Den bliver dedikeret til Crossy Road. Er I fucking klar, eller hvad? Jeg har det bedste internet nogensinde. Jamen, så venter vi bare på det. Vi er eventuelt en tegning. Jeg synes, vi skal lave en simpel ting her, så jeg vil lige tegne mit liv. Så er jeg færdig. Og hvor langt er vi? Vi skulle være færdige. Jeg kan ikke stå til rød nok. Så bliver det jo fucking færdig, mand. Jeg vil spille Crossy Road. Cause I'm a bitch who floating on a boat. Jeg larmer sygt meget, det er jo klart. Det er sikkert derfor, at mine forældre smider mig ud snart. Jeg har aldrig nogensinde i mit liv kedet mig så meget på at vente på noget, bliver fucking installeret. Skal vi ikke se, om vi kan tegne den der kylling der? Har jeg lige forestillet dig? Prøv lige at tænke over den der ting der. Den der klukke. Den der mund. Ja, munden. Det ligner lige en fucking pæk, der er firkantet. Ja, så begynder det kraftedeme ikke at ligne noget. Sådan, bitches. Så er vi fandme klar. Hvis du screenshotter den her, og sender den til mig, og skriver hashtag kylling, eller noget. Ja, hashtag kylling eller noget, så kan du vinde på en smag kaffe. Et eller andet sted. Og du er stadig ikke fucking færdig. Jeg har lige lavet en contest med kaffe, og så er du ikke engang færdig. Det her, det er min fidget spinner. Hvis du ikke allerede har klikket ud af videoen nu, så forstår jeg det seriøst ikke. Crossy Road. Mere som... Bossy Toad. Crossy Road. More like shit in my throat. Med andre ord, jeg gider ikke mere. Jeg er nødt til at underholde jer fans. Lad os se noget godt YouTube. Jeg er bare sådan der. Hej, jeg er fucking nervøs, ikke? Inden hotellet, der er nogen, der tror, jeg havde sex. Og jeg har sådan, hvis jeg havde sex, så havde TV3 nok været det, ikke? Monster. Se, det her, det er hvorfor jeg ikke gider fucking game. Jeg har filmet i snart 10 minutter. Og den installerer stadig ikke. Gider snart ikke vente mere. Når jeg har skidt i 37 blære. For børn, dem ser jeg ikke flere. For når jeg presser mod, så får jeg rigtig mange vejer. Okay, hvad fuck sker der? Jeg siger ikke, at jeg er værd at miste tålmodigheden for det her lort. Så det siger jeg heller ikke. Prøv at se det her. Motherfucking ass shit. Jeg synes, at hesten er mega cool. Og det er mega fedt. Og pæde pisse, hun er mega fedt. Mikkel 0 dage. Det giver mening. Prøv at se, hvor lang tid har den sagt det der nu. Nu fik jeg da lige en motherfucking idé. Så vi kan spille her, så er det 10 gange bedre Windows Store. Det her, det tager 1000 år, og det her, det tager 5 minutter. Jeg håber på det bedste lige nu. Jeg er 100% positiv. Så er der ikke langt igen. Så er der ikke langt igen. Ja, så kører vi. Så er der fandme Crossy Road. Oj, vi klarer den første vej. Let's go. Fuck det her. Hype. Nu bliver det svært, guys. Så, nu bliver det svært. Kom så. For sav den der. Vent, hvad? Døde jeg lige der? Sut en fucking pik. Er vi fucking klar, eller hvad? Let's go, nummer 20. Let's go. Ja, pifugl, du er mit idol. Og så får vi lige en mønt der. Og så siger vi lige haps. Du var tæt på. Prøv at det, vi owner det her lige nu. Vi owner det her for fucking hårdt. Ingen kan stoppe mig, kølerylle. Kølerylle, we are the shit. Lad os, det bliver lidt svært, det her. Nå! 60 point.
så laver jeg en giveaway med strømper. Jeg laver en freaking giveaway med strømper, hvis jeg får 50. Jeg kan mærke det hype der. Jeg klarer den. Uden strømper i verden, så er der ingen, der slipper fjerden. Okay, fordi jeg kan mærke smerten, når jeg er der fucking dør. Nej. Der bliver ingen sokker til jer, desværre. Den er fucking klar efter fucking et kvarter. Men nu gør vi det lidt sjovt, ikke? Hvis I kunne tænke jer at se mere Crossy Road gameplay med legendarisk Crossy Road, så smid sådan en like her og let me know. Så skal jeg fandme vise, hvad med Crossy Roader. Men ja, vi ses. Husk at tale pænt til jeres mor, eller så bliver hun nok sur. Siger det bare. Og advarer bare roligt. Så må I have det lige så godt, som jeg har det, når jeg venter på Crossy Road.